Hvorfor bo i en præstegård, når man kan få et helt slot? Noget jeg jo synes er så sjovt i dag, det er det der med, at rigtig mange mennesker, de synes, at det er så vigtigt og vil så gerne være anderledes. Altså ligesom om, at det er prestigefyldt, at man er anderledes. For hulen, jeg har jo hele mit liv som nærmest traumatisk levet med en følelse af, at jeg var anderledes. Og anderledes i den forstand, at jeg var forkert. Jeg har været præstekone i 25 år. Vi havde en flot gammel trelænget præstegård. Men måske kunne jeg ikke det sted alligevel få plads og rum nok til at definere mit ego, min personlighed. Når jeg leger, er jeg lykkelig. Helt på samme plan som de der altopslugende lege, jeg legede som barn. Altså de lege, som bare var så gode og vigtige, at jeg glemte helt at komme ind og spise. Og som gang på gang blev årsag til, at jeg ikke nåede ind på toilettet, men i stedet med nød og næppe nåede at få bukserne ned, så jeg kunne sætte mig på hug i Guds grønne natur. Mit hus er et hus som alle mulige andre huse, og nej, det er det ikke. Mit hjem, det er en ekstern fortælling om mig og mit liv. Da jeg sprang ud i at leve skæv og anderledes, så skete der jo simpelthen et mirakel inde i mig, fordi så var det ligesom om, at så rettede det hele sig ud. Det var noget, jeg manglede i mit liv, at springe ud som den, jeg var.